Armin, super Ball. Ja, det er fint, Victor. Kom. Du skal meget godt nu. Elias, i midten. Elias, det er dig, det er dig. Kom, Paulus, stå hurtigere. Ej, Otto, til de blå. Det er fornemt, Otto. Armin, du vil sige, at du er syg. Kom, næste. Yes. Kom, Nora. Kom, presset. Læg i presset. I dem. Kom her. Kom her, drenge, vi skal fremad. Frem i dem. Saks, du skal med at have en mand dernede. Ja, gutter, bold om ind. Det er rigtig fint, det her, bruder. Kom nu videre. Lad nu være med at få de skulder derned. Videre. Hæt til den. Juri. Armin, die 19 nicht aus dem Auffangen, bitte. Hey!